Jeg hedder Tina González Schjelbæk, og jeg er socialudvalgsformand på Frederiksberg. Jeg er en af de kandidater, du har mulighed for at stemme på til kommunalvalget. Frederiksberg er noget helt særligt. Det er en by, som vi skal værne om. Og det er også en by, som er i dynamisk udvikling. Og vi skal fortsat være på forkant. Den 17. november er der kommunalvalg, og du skal være med til at bestemme, hvordan Frederiksberg skal se ud i fremtiden. Jeg vil arbejde for, at Frederiksberg fortsat er en grøn by, hvor der kommer mere cyklisme og øget fokus på en bæredygtig byudvikling. Børnene er vores fremtid. Vi skal have pasning til tiden. Vi skal have velholdte skoler, hvor der er et højt fagligt niveau. Og så skal vores børn have bedre mulighed for at røre sig, også i fritiden. Vi skal åbne flere udearealer på skolerne, i SFO'erne og i institutionerne, så vi kan få nogle sunde og aktive børn, der har mulighed for at bevæge sig, også i deres fritid. Og så er det jo også en god måde for os familier at være sammen på. Som socialudvalgsformand ligger der mig også meget på sinde, at vi fastholder og at vi udvikler vores hjælp til dem, som har det svært og har brug for en hjælpende hånd. Ja, og så skal vi naturligvis heller ikke glemme, at vi fortsat skal have en stærk økonomi på Frederiksberg. Hvis du vil vide mere om mig og min politik, så kig på min hjemmeside tinagonzalez.dk.